Hej og velkommen til kryptokanalen. Vi har lige et par hurtige her. Vi har Dogecoin versus McDonald, Burger King. Så har vi Putin, der kommer med en opfordring til hans centralbank. Og så har vi Ethereum 2.0, hvor mange mønter der i virkeligheden er steket. Og så kigger vi lige på markedet. Hvis I kan lige indholdet på kanalen, hvor meget gerne give thumbs up og tryk på abonnement. Det koster ikke noget, det hjælper kanalen. Elon Musk, han har været ude og sige til McDonald's her i et tweet. Han har skrevet, at han vil spise et happy meal på TV, hvis McDonald's accepterer Dogecoin. Så har de svaret her, kun hvis Tesla, de accepterer en Grimmage Coin. E Coin, Det er sådan en figur de lavede 70'erne reklamefigur med fire arme, der stjal børnenes milkshake, men det var en fiasko, fordi børnene blev bange for den. Så den holdt hurtigt op igen. De har fået en, en over tuden her af Dogecoin Community, fordi det tog deres marketing team 10, øh, 10 timer at komme op med sådan et svar. Der gik et par minutter efter den her, det her svar var kommet til, at der rent faktisk var lavet en Grimace Coin og, øh, på Binance Smart Chain. 261 procent, steg mønten øh, på nogle timer, efter der blev lavet en rockpool, og dem, der nu havde lavet mønten, de, ja, de solgte alle deres mønter, så den faldt til ingenting. Spændende. <laughs> Kæft, dem bliver nok ikke til noget, den mønt. Det er bare et bud. Men det viser lidt, hvor hurtigt det faktisk kan gå. Der gik ikke så lang tid, så kom Burger King med et svar. Det var et lidt vagt svar. De skriver, Only a king knows what the coin do. Og det er jo sådan lidt, uh... ja, kun en konge ved, hvad en mønt gør. Hvad det så helt betyder. Der står også her, speaking of uh, McDonald's i El Salvador. Det er bare meget sjovt. Jeg ved ikke rigtig, om det, om det er en rigtig stor nyhed. Det tror jeg ikke rigtigt, det er. Jeg synes bare, det var meget sjovt. Det her, det er til gengæld lidt federe. Det rimer også mere med den historie, den historik, som Putin han har haft her. Han går ud, og så prikker han lidt til sin nationalbank og siger, at de bliver nødt til at finde noget konsensus her. Altså, som jeg husker Putin tilbage fra 17, så var han ude og drille amerikanerne. Det har, oliemarkedet har altid været i dollars. Og det er jo en rigtig stor spiller, og det er jo verdens valuta er i dollar. Det vil amerikanerne rigtig gerne have. Den skal fortsætte med. Så han var jo ude Putin og sige, at nu kan du købe olie her hos mig i bitcoin tilbage i 17. Så jeg tror ikke, det har ændret sig ret meget. Jeg tror, jeg ved ikke, hvor meget olie, der bliver handlet i bitcoin. Det, det skal jeg, det aner jeg ikke noget som helst om. Men jeg er ret sikker på, at når chefen fra Rusland, han går ud og siger at det her, så retter Nationalbanken ind. Der er nok ikke så meget andet at gøre. Det. Så det er rigtig positivt det her, for krypto i hvert fald. Der er lige en, en lille reminder her. Ethereum 2.0, deposit contracts, det vil sige staking af ETH til 2.0, de har lige ramt en all-time high. Det er, det er den her kode, du ser her, den blå. All-time high. De sidste seks dage, fra den 20. januar, der har valerne, Ethereum-valerne, de adresser, der har mere end 10.000 Ethereum i øh, på adressen, der er ikke ret mange, de har tilføjet 200.000 ETH fra paperhands. Fra dem, som kapitulerede og har solgt formentlig med tab nu her. Det øh, gælder om at holde fast i sin krypto. Jeg, jeg skal ikke det er ikke finansiel rådgivning, men jeg kommer i hvert fald ikke til at sælge nogle mønter lige nu. Kan det føles som om, at, at, man, at det er lidt svært nu at se sig igennem? Altså, der er rigtig mange, der har fået wiped deres øh, beholdninger. Mine er da i hvert fald 50 nede fra all time high, og det er sgu da noget værd at pisse og kigge på. Men jeg ved jo, de kommer op igen. Jeg er ikke så kun i tvivl. Der er så mange ting, der taler for Ethereum og rigtig mange af de andre mønter, så diamond hands. Det er nu, man skal have ryggrad. Det er nu, man skal holde fast. Det er ikke finansiel rådgivning. Det, det er det, vi gør. Vi giver markedet. 37.870 for Bitcoin. Op 1,8 procent. 2.593 for Ethereum. 2.600. Op 4 Det ligger og flokser lidt op og ned. Det er jo som det altid er. Der er... Der er ikke så meget at komme efter. Skal vi længere ned? Jeg håber at det er bestemt ikke. Jeg håber der på, at vi skal op. Jeg håber ikke på, at vi får en... Uh... Jeg gætter på, at de fleste futures-kontrakter blev shaked ud her i sidste fredag, så jeg håber der på, at vi skal op og lukke over de her 39.000 bedste fald op uh... ved siden af her. 42.000 i slutningen af ugen. Der. Det ser ikke helt sådan ud lige nu. Men uh... det håber jeg der på. Jeg vil jeg vil sige det sådan, at jeg kommer i hvert fald ikke til at sælge nogen mønter lige nu. Jeg har hørt rigtig mange youtuber, der peger på, at det kan være et godt tidspunkt at sælge, for bitcoin kommer ned og rammer 18.000, og den kommer måske ned og rammer 10.000 osv. Det, det tror jeg ikke, vi vil lytte så meget på. Jeg tror, jeg vil vente om at sige, er det muligt? Det er muligt. Der, Det er absolut muligt. Jeg tror, jeg vil vente om, og så vil jeg sige, hvis det sker, så er det den bedste købsmulighed, jeg får, tror jeg, nogensinde, for at købe bitcoin billigt igen. Jeg troede, at det var kørt, de her priser her. Jeg, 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 tvivler også på det. Når jeg kigger på den, så har vi low og higher og low. Vi har high og higher high. Og high. Jeg kan sagtens finde noget ind imellem, som går op og ned, men hvis jeg kigger på det på den lange bane, så går det stadigvæk opad. Vi er stadigvæk i en opadgående trend og se den her blå linje, jeg har tegnet her på et tidspunkt. Den, <laughs> den, den er måske ikke så valid mere. Den er lidt mere flad lige nu. Øh, og jeg håber da bestemt ikke, at vi kommer ned under den her. Det var All Over and out. Thumbs up, hvis I kan lide indholdet. Tak for nu.